Sådan der, så burde vi være på. Så kører vi. God aften, folkens, og hjertelig velkommen. Ja, ja. Også i særdeleshed til dig, Troels. Jo, tak fordi du kom. Du kunne lige med kort varsel. Det kunne jeg. Klemte ind efter en fisketur. Ja, nej, det blev det ikke. Jeg havde lige noget arbejde. Nå, okay, klart. Fisketuren tager vi i morgen. Ja, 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 jeg har unger fra ja, nærmest i døgndrift, så jeg får ikke fisket så meget lige i øjeblikket. Som altid, så skal vi lige starte med at høre, om lyden går godt igennem, om I kan høre både mig og... Og mig. Mm, og jeg. Og så også, om billedet står skarpt og sådan nogle ting, så skruer jeg lige lidt her, så I kan se de forskellige to vinkler her. Oh, den skulle da have lavet sådan en. Måske skal man lade være at gøre for meget ved det her. Sådan der, lad os lige se, om ikke det er bedre. Det er bare det samme. Det ved jeg ikke noget om. Så hvis I, når I ser med derude, så ville det være fedt, hvis I lige ville skrive i kommentarfeltet, at det hele virker. Lyden er fin. Super. Nej, den skifter da lige så fint over, smooth og frem og tilbage og sådan nogle ting der. Troels, du er jo en god kammerat. Jamen, og så er du... tak. Og så er du en af dem, jeg kender, der fanger flest fisk. Jeg fisker også meget. Jamen, det har jeg gjort. Altså, ja. Nu fisker jeg halvtid, fordi jeg arbejder rigtig meget. Ja, okay, men din halvtid med fisken er så stadig ekstremt meget. Ja. Jeg har fået nogle når man er ramt af ikke rigtig at komme afsted ud og fiske og sådan nogle ting der, og så der tækker sådan nogle videoer og billeder og alt sådan noget ind for dig hele tiden, så det er lidt hårdt jo. Du har haft tur inden på det seneste, ikke? Og måske de sidste måneds tid har været rigtig, rigtig god. Ja. Ja. Især med den her flue her. Ja, lige præcis. Det er lidt sjovt, men jeg er ikke den, der tror mest på fluerne. Sådan, jeg skal tro på fluen, for jeg kan fiske godt. Ja. Jeg tror ikke, det er fluen, der gør jeg udslaget altid. Nej. Men jeg har oplevet noget med den her flue her. Og det er lidt sjovt, for jeg har arbejdet på en efterårsflue i et par år nu, som har nogle ting, der gør, at den vil være effektiv at fisk. Ja. Måske ikke lige farverne, det kan så variere lidt. Jeg tror, jeg startede med nogle helt andre farver sidste år. Men, ja, det kan jeg godt huske. Med de her gummiben og med et hagel, som gør, at den bliver stabil i vandet, når du stopper fluen. Det er rigtig vigtigt efterårsfiskeriet, synes jeg. Ja. Ja, så er noget gummiben til at lave lidt ravage og sådan noget ting der. Så er den også relativt stor, den der? Den er ret stor. Jeg binder faktisk ofte mange binder finder små fluer til efteråret. Jeg binder faktisk de her på størrelse 4, ganske store fluer. Ja. Og jeg fisker næsten kun med en størrelse 4 krog, og de her stænger på. Ja. Og det er der flere forskellige årsager til, at de kroger godt i en størrelse 4, men det er store krogab. Ja. Især på de større fisk. Ja, klart. Og mange små fisk, men der ryger igen, det gør ikke så meget. Nej. Så i det her efterår er det helt vanvittigt med små fisk, så... Jeg synes, at en størrelse 4 krog sidder rigtig godt på de større fisk, sådan over mål. Ja. Og så er det helt de store fisk, på over 60, sidder det rigtig godt. Ja. Og så kan du sortere nogle af alle piberne fra. Der er rigtig mange små piber i øjeblik. Og jeg tager som regel også, nu har jeg gået meget i fjorden, og der har virkelig været mange små. Det har været 21, der kunne være over mål, i min statistik. Ja. Og så tager jeg modhagen med det samme, inden jeg starter med fisk, for jeg ved, det er sådan. Og jeg har fisket både mod her og uden mod her. Der er ingen forskel på kroningen. Så jeg tager den af, bare for at gøre det nemmere at genudsætte. Ofte så vil jeg hellere have, at de små, dem slipper jeg faktisk ofte linekontakten til, så de ryster sig selv af. Så kan du afkroge dem derude, så kan du faktisk fange en fisk mere, når du tager videre. Ja. Hvis du står i en stor stige meget, det er meget. Det er meget. Long distance release, så får du en mere på vej ind. Okay. Altså, jeg tæller stadig, jeg går jo og noterer alt, hvad jeg fanger noget. Jeg bruger Fishing Denmark-appen, eller fangst og for at skulle bidrage til data. Men når jeg har fået en fisk på, og jeg selv prøver at bare slippe kontaktens line på, så tæller jeg stadigvæk. Det er bare en distance release. Ja, ja. Når jeg har fået en stor fisk på, og prøver hårdt at få den ind, og den så rører af, så tæller den jo ikke. Nej. Man skal tænke lidt over de her små fisk her. De skal helst ud igen hurtigst muligt, og uden at skulle stå og bøve for meget med kroning. Så, så det er super fint. Jeg havde for eksempel en tur her. Ja. Det var første gang, jeg faktisk kom med det her mønster, tog vi med i fjorden. Der skulle jeg fiske med en kammerat, han gik med spindestang. Ja. Og vi fandt en plads med rigtig mange fisk på. Jeg tror, jeg fik kroget 25 på den plads, og han fik 3 eller 5. Dagen efter tog vi ud igen på en anden plads, og der fisker en flue, fordi nu han har fluestang med. Og der gik han med en anden flue, og jeg gik med den her. Jeg har sådan aldrig sådan sagt, tænkt, at det var fluen, der gjorde forskel. Nej. Men jeg tror, jeg fik 33 på den her flue den dag, og han fik 3. Og vi gik lige op af hinanden, og han fiskede for os, da vi skiftes. Og det var på et tidspunkt, jeg husker, hvor han fisker til en stim fisk på langs, helt ind på lave. Og han er helt vildt frustreret, fordi de er i overflade ind på lave. Ja. Og siger, må jeg ikke lige tage et kast? Så han har kastet ud, taget 5 gange, så lægger jeg kastet ham på siden af ham.
Og lige om en flue lander, og jeg tager en gang, så kommer nogle fisker op i overfladen og henter den ved siden af hans flue. Ej, vildt nok. Det er ret vildt. Så efter det, der begyndte han også lidt med den her. Og den er, det gode ved den her, det er, at den ikke er belastet. Og den har det her hackel her, som gør, at den stabiliserer sig i vandet, så du kan, den kan stå helt stille næsten. Ja. Så alt efter, hvilket line du har på, selvfølgelig. Jeg fisker med en slow intermediate line nu. Ja. Hoover, den går lige under overfladen. Ja, rive coastal, ikke? Ja. Og, der, ja. Og selvom den falder lidt ned, så vil fluen stadig hænge der, under, så ja. Længe du ikke trækker fluen med ned. Så. Ja. Og gummibenene er også med, at stabilisere den. Og men det har jeg også kigget en del efter. Jeg har gået og kigget på fluen, og jeg tænkte, der er et eller andet. Men de bevæger sig langsomt sådan, selvom fluen står stille, så gummibenene gør ja, de lærer den hele tiden. Og især de der de ultra-tynde gummiben. På den her har jeg lige kort om lidt af, de kunne godt være lidt ekstra lange faktisk. Og været i, så. Okay, det var vildt nok. Ja. Og så et par flash her, lige til at give lidt, lidt stadig sol og sådan noget. Ja, ja. Så de stabiliserer faktisk også fluen lidt. Ja, ja. Nå, men så den dag, vi var afsted, hvor jeg kun fik bank 4-1 med min bubi flue, der det var da ikke helt så ringe som i hvert fald 33-3. Det var ikke mig, der var med der, siger vi. Nej, det var det ikke. Nej, men du, det skal også prøves der bubi, og jeg tænkte, du kunne lave den her til en bubi flue. Det kunne man jo sagtens. Jamen, ja, for eksempel, eller ja, jeg havde faktisk også tænkt mig bare, hvad der ville ske, hvis man var placeret øjnene ned i røven. Fordi så stiger den på sådan en helt fjollet måde, ligesom sådan en reje, ikke? Agtigt. Og så tror jeg, at de her gummibene bevæger sig rigtig meget. Det vil se crazy ud. Boobie bagpå her, i en orange også. Jamen, jeg har faktisk tænkt tanken. Hørtjøven boobie. Og på hørtjøven, så fik jeg også navnet til den stjæler hørende for hjernen. Ja, ja, lige præcis. Ja, den stjæler havrederne også. Ja. Jeg tror, vist heller vi lige må putte et link ind til materialesættet på den der nu. Ellers så tænker jeg sådan set egentlig bare, Troels, at du skal gå i gang, og så give den gas. Ja. Så nu binder Troels fluen, hør tyven. Der. Ja. Du kan sådan set bare give den gas. Ja, så, jeg starter på en størrelse 4-krog. Og så det gør det garanteret, så er nemmere at se, for jeg er derude. Vi bruger en A-Rex stængerkrog her i dag. Så er der en der. Så kører det. Så skifter jeg lige tilbage her. Det er fedt, når man er to faktisk. Fordi der er lidt tid til, at jeg lige kan sidde herovre og pille. Ja, ja. Ja, det er jo, sådan er det jo, Troels. De fluer, man binder sådan en live-session her, det er mine. Det er helt ordentligt. Jeg har et ordentligt stak med mig der. Så. Ja, det er godt. Jeg starter med en GSP. Ja. Jeg er lige den tykke anden, den her, men det er egentlig fint nok. Så kan de bedre se det, tror jeg. Ja, ja. Så vi kører til krogbøjningen, ligesom på mange andre fluer. Cirka ud for krogspidsen. Jeg har en tanke, hvis du vil klemme ud herned. Ja, det kan vi gøre. Det kan du selv bestemme. Ja, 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 jamen klart, klart, klart. Og så skal vi have lidt fiery dubbing på, så lige gerne noget fluorescerende orange til bagdelen, til ild i røven. Den der, det er den samme dubbing, jeg bruger også til, jamen faktisk til... Ja, den er lidt speciel, meget fluorescerende. Virkelig, virkelig fluorescerende. Det er også den, jeg har brugt i, hvad den hedder, den der lakseflue, jeg fanger nogle fisk på. Hofnaren. Ja, Hofnaren er jo typen. Hofnaren er flamme og citronen. Eller fyr og bi. Det var vi begge to. Vi begge to har statur som den ene af dem, og ikke som den anden. Det er lidt ekstra. Du må godt have en del af det. Det er gogge og gogge, eller hvad man siger. Eller gø og gø. Jeg ved ikke, hvem der er hvem faktisk i de der. Vi skal lige have godt med dubbing. Jeg kan se, du putter godt med dubbing på der. Den skal nok blive børstet ud bagefter. Vi er også til at sprede øjnene med. Ja. Vi bruger Easy Swim Bites i small her. Jeg kan godt lide de små øjne her. De virker knap så fremtrædende. Ja. Og den binder vi helt op af knollen her bag. Ja, jeg sad og kiggede før, da du bandt en, mens vi sad og snakkede her. Det er en lidt anden måde at binde rejer på, end jeg gør sådan normalt. Det går fandme hurtigt. Det er effektivt, og det ser godt ud. Vi prøver, er det okay, at lige gøre sådan der, så folk kan se? Ja. Sådan der. Jeg kan lige se. Jo. Det skulle vi ikke have gjort. En god flue for mig, det er en, der ikke tager mere end 5 minutter at binde, max. Ja, ja. Fordi jeg bruger som regel kun en flue, max på en tur, og sådan. Ja, ja. Medmindre den er stadig rigtig fin. Så det kommer an på mange fisk, man er i her i efterårs, man er i mange fisk, så de holder som regel til en 20 fisk, eller sådan noget, jeg mener. Alt efter, hvor meget man lige gør med lim, og så videre. Ja, ja.
Men man kunne også spille lim på den nu. Det gør jeg med nogle af dem, hvis jeg vil lige forstærke holdet her på. Det kan vi godt gøre. Det kan også gøre noget nemmere bagefter, hvis der stadig er lidt lim, når vi skal binde flash og gummiben på. Ja. Når man kører lim ind her, så, og det er størkner, så, så går det næsten ingen vej ind der. Så. Jeg bliver spurgt, hvordan du fisker den her flue. Hvis du sådan skulle have altså din go-to indtagningshastighed med fluen sådan her i efteråret. Er det noget, der virker bedre end andet? Ja, helt sikkert. Generelt så min fisketeknik, så er det, at jeg fisker rigtig hurtigt, indtil jeg finder fiskene. Ja. For der er altid, hvis du kommer over en stime og fisker hurtigt, der er altid en, der ikke kan lade være med at dumme sig ved at vise sig i overfladen efter fluen, eller lige hen og prikke til den. Og derefter så bliver det radikalt anderledes fiskeri. Så det er, nogle gange tager jeg nogle skridt tilbage igen, fordi jeg ved, jeg hen mod, og så fisker jeg til fluen, eller til fiskene med fluen, hvor jeg lader den synke ned, med stadigvæk lidt kontakt. Ja. Det vil sige, så lidt slæk i linen under her. Jeg skal stangtoppen helt ned i vandoverfladen og sådan noget. Og stram, der, hele tiden stramme lidt til, så du kommer af med at fiske. Så varierer det helt vildt. Ja. Så start med at fiske langsomt, og så hvis du ikke får en reaktion på det, så fisken hurtigt med mange stop. Sådan. Ja. Så, men det synes jeg, det er sådan lidt forskelligt, hvilke fisk det er. Man rammer nogle stimer, der går de helt amok og er ligeglade. Fisker, det andre her, det jeg har set af efteråret, det er, at den skal fiskes ekstremt langsomt, helt ned til bunden. Ja. Det har gjort udslaget, i hvert fald for mit fiskeri. Ja. At jeg har lavet fluen helt ned. Vi burde binde den op, så han der jo, fordi nogle gange er den faktisk hentet helt ned på bunden. Nå, så. Vildt nok. Ja. Jeg havde en oplevelse for et par år siden, når vi var i fjord, hvor jeg gik ud til fjorden, og så hævde jeg bare lige sådan 15 meter line af, og så kastede jeg bare det ud for at hive resten af linen af. Så det lå bare sådan, jeg var ikke engang gået ud i vandet. Så jeg kunne se alting, det var helt spritklart. Og så lå min flue på bunden, og så kom der en havørred svømmende hen, og samlede min flue op fra bunden, og så satte jeg krogen og fangede sådan en 50 cm havørred. Jeg så kom svømmende hen, og så kiggede på min flue, og tager den uden jeg gjorde, og den lå bare på bunden. Det var fandme også en skør oplevelse. Det er vildt, det der. Det kan være, at den har set din flue falde på bunden. Det ved du ikke. Nej, det kan sagtens være jo. Det kan sagtens være. Jeg har oplevet mange sjove ting. Men lige øjet fanget efter, så oplever man nogle vilde ting. Ikke? Ja, ja. Jeg har også oplevet der med, at de kommer helt hen. Jeg har faktisk også krovet flere, hvor jeg stod og viklede en eller anden knude på skydelinen eller sådan noget. Så. Ja. Jeg har også prøvet det faktisk med en flamme, hvor jeg kastede ud, så havde jeg, præcis som du siger, havde filter. Og så lige så lignede den svømmede bare sådan hen til siden. Det er ellers normalt kun oplevet med geder. Det sker tit med geder. Ja. At du simpelthen, altså når fluen den tager vandet, og så lader man den tit synke, fordi man skal ned i vandet med gederne, hvis det er efterår eller noget af den stil. Og så lige pludselig er der bare bid. Men ja, jeg har ikke prøvet det med laks. Nej. Jeg har lavet den klassiske, hvor du går og ruller ind med laks og så får en laks. Nå, vildt nok. Det har du lavet mange gange med havret. Ja, lige præcis. Nå, nu binder vi lige lidt... Hvor meget flash havde du bundet ind der, Troels? Og det bandt du bare direkte ovenpå, ikke? Jeg har kun taget et strå her. I den her pakke her, der er nogle forskellige farver. Der er noget med glimmer, og så er der de helt fluorescerende orange her. Jeg plejer faktisk at gøre det, hvor jeg har... Jeg tror faktisk, det er det samme. Eller er det blandet? Det er sådan blandet her med... Nå, en blandet landhandel. Ja, nogle er faktisk transparente. Nu kan jeg lige binde en ind her. Det vigtigste for mig, det er egentlig bare, at der er de her... Men selv de transparente har et fluorescerende skær. Ja, de har også fluorescerende. Den anden er bare helt man orange. Man kan få en pakke, hvor der kun er orange i. Okay. Jeg kan faktisk godt lide det her, for nogle gange, når jeg lige tager, så er det lidt tilfældigt, når det lige kommer op. Okay. Men jeg kan godt lide, at der i hvert fald er en, og der skal altid være to af de her, for det er sådan symmetrisk pænt. Mm. Men jeg lægger dem altid ind, og så binder den tilbage igen. Ja. Og det gør, at de spreder sig bedre. Så du får fire i alt? Ja, fire, eller så klipper en af de flasken af, så der er to af de orange og en flas. Okay. Men jeg binder altid den vej ind og tilbage igen, for så spreder du dem fra hinanden. Ja. Hvis du binder det hele ind en gang. Det sidder også bedre fast. Ja, det gør det også. Ja. Men jeg synes bare, tendensen der er, hvis du binder det hele ind på en gang, så klapper de sammen. Okay, ja, så klart. Ved at vikle dem bagover her, så vil du binde dem ind lidt anderledes, eller lidt andet sted på... Det er en flot flue. Ja. Der bliver spurgt... Der bliver spurgt, hvad din stang og line klasse er, du bruger på kysten. Jeg går mest med en 7'er i øjeblikket. Ja. Og det gør jeg hovedsageligt, på grund af, at jeg godt kan fisk i pålandsvind. Ja. Og skrue på pålandsvind. Ja. Men vi har faktisk oplevet rigtig meget fiskeri her, hvor der ikke en vind har været. Nej. Så der kunne man sagtens, at jeg havde en 5'er i bilen, jeg har bare ikke lige rigget den selv. Det ville jeg nok have valgt. Og til fjorden, mange mindre fisk, jamen, så vil en 5'er være helt fin. Ja. Så. Du er glad for de der NX Plus'er, ikke? Jo, det er jeg også glad for. De er jo ikke, det er jo en stang, som er super let at fiske med. Ja. Og kaste formidabelt, fordi det er ikke et kustskaft. Nej. Men den kan sagtens, den er så stabil, at du sagtens kan bruge den i hård vind også, som du kan bruge på stille dage. Ja. Du skal ikke, jeg kan godt lide, at det ikke går alt for hurtigt.
Altså det kan, mange nyere strænger har en tendens med, at de er så reaktionen er så hurtig, så du virkelig skal arbejde hurtigt hele tiden. Ja. Jeg kan godt lide, at du kan sætte tempoet ned. Den er så rimelig fleksibel på den måde, synes jeg. Ja, men den har stadig meget ryggrad. Ja. Altså, det er en stang, der kan tyre os. Den kan tyre, og jeg går også nogle gram over og sådan nogle ting. Okay. Det er egentlig ikke for at sætte tempoet ned. Det er egentlig, for jeg har mere kontrol over med linje i luften i det der, hvor der er vind. Ja. Jeg har lidt flere gram på. Ja. Jeg skal lige have skiftet tilbage til fluen her, Troels. Ja. Jamen, vi skal have gummiben på nu. Jeg bygger egentlig fluen sådan op, at alle de her ting, når de kommer på, sådan ind imellem øjet af det her easy swim bike her, det gør, at der holder lidt mere skyder på tingene. Hvis nogen af de her gummiben, så har de lige sådan en sjov knæk. Det vil jeg altså lige have af. Ellers så laver det, hvis man binder den nu knækket ud af. Jeg sidder lige og roder lidt her. Du binder bare løs. Jeg binder næsten de her gummibind ind helt midt på. Det vigtige her, det er, at jeg tager nogle tørn til sidst, som ikke er så hårde. Det er for at kunne lægge gummibenet lidt mere stabilt ned. Sådan, jeg vil ikke have gummibenet til at sådan stridt for meget ud. Så vil jeg lægge et tørn, der er lige lidt knap så hårdt som de andre, for dem til at stikke lidt mere lige ud. Sådan, vi kan altså lige regulere længden på det her senere. Så skal vi have bundet et hakkel ind. Eller først skal vi faktisk gøre noget andet. Jeg plejer at lave sådan en lille skjold af hakkelfiber først. Vi skal om at have fat i nakkelbordet. Det er sådan en Whitings rooster cape. Er det ikke en standard rooster cape? Ja, det er en 4B den der. Ja, en 4B'er. Ja. Som kan få til en rigtig god pris inden dagen inden. Ja, den er til 150 kroner. Ja. Det er sgu billigt. Der er eddermame mange fjer på den der. Der er mange rigtig gode fjer på den. Ja, det er den perfekt til Brenda til alt muligt forskelligt, ikke også? Mange af de fjer heroppe, de er langfiber. De er super gode til at lave haleje, og de er gode til at hakle rejefluer, hvis du har nogle længere fiber. Ja, lige præcis. Så man får, altså ikke, det er jo ikke et spæhakle, men ej, det er noget, der kommer lidt derhenad. Ja. Lidt derhenad. Så det jeg gør, det er, at nu plukker jeg lige på den ene side af sådan et af de store hakler her. Og plukker det, jeg skal binde ind. Og det gør jeg lige med en hånd her, fordi det er sådan nemmest at styre på det. Ja. Nu har jeg sådan en tot her af hakkelfiber. Kan jeg lige klippe lidt til. Så ligger jeg simpelthen ned heroppe imellem øjnene igen. Så får du det, der minder sådan lidt om rygskjold. Fordi den her... Jeg skal lige skifte her, Troels. Okay. Sådan der. Nu binder jeg dem ned her. Nu har jeg lagt dem ovenpå, så de går ned imellem øjnene. Ja, det var hakkelfiber, du pillede af også. Den hakkelfiber er stammen. Kan du lige binde dem på igen? Jo, den er stammen på den her. Det gør jeg ved at bare tage her, og så holde med en finger, og tage af, og så holde det hele i en, imellem to fingre. Og dem lægger jeg på toppen her. Jeg kan lige vise det igen. Ja. Der. Nu lægger jeg dem ind imellem øjnene her, så jeg får den rigtige længde. Jeg vil ikke for langt bagud i fluen. Jeg vil egentlig bare have den der effekt af et rygskjold. Man kan lige rette dem lidt til med mit finger. Jeg tror, det sidder fint. Så klipper vi lige lidt af. Hvis man alligevel sidder med sin cybergap, så kunne man give lidt ekstra, hvis du vil virkelig forstærke flue. Men jeg tror nok ikke, det er det, der går. Når vi gør det, så skal vi have hakkel sat på. Der tager vi ikke de allerstørste, men det skal heller ikke være de mindste. Det skal være sådan, at der faktisk er lidt længde på dem, for at fluene får sådan en konisk udseende. Og sådan taperer sig. Hvis du i det sidste kommer til at børste dem godt ind. Kan du vise det her på det andet kamera, så kan du lige holde op til det der kamera der. Men det er jo sådan en GoPro, så ting kommer til at se utroligt store ud, når man kommer tæt på dem. Sådan er det jo. Så vi tager det cirka midt på, lige lidt ovenover midten af nakken. Du kan se, hvordan det ser ud. Ja, det er perfekt, Troels. Det er perfekt. Det er fint. Jo. Så det er lidt der. Og der tager vi lige, er du på fluen igen nu, Daniel? Det skal jeg lige tjekke.
Det er nu. Den er der. Ja. Sådan der. Og der tager vi cirka af, lige før dunet her det kommer. Der vil altid være noget marbu-dun, rigtig noget, nede i bunden. Så vi har den sådan her. Så binder jeg den her om på siden, eller hvad man nu gør det. Det er ikke nogen, det kan man også binde ind under den, eller på den anden side, hvad man har lyst til. Så den er egentlig klar til at blive hacket om lidt. Men vi skal lige huske at stå. Du er maskinen, Troels. Nu har jeg bundet den der nogle gange efterhånden, ikke? Nå, der. Og hvis man laver system, så kan man starte med at binde alt det her bundet til nu, undtagen det her hackle på. Det kan man så binde 10 af dem. Ja. Binde det først, sætte den til side, og så når du har bundet 10 af dem, så kan du begynde med at lave resten. Vi har jo lidt system i det, så kan du lægge tingene klar. Det kan virkelig binde mange fluer. Et andet trick er også, at man simpelthen, når man er i gang med at vælge den fjer, man vil bruge til munddel, så hvis man bestemmer sig for, at man vil binde 5 eller 10, så tager man 10 fjer ud til det. Og så tager man også, når man skal bruge hacklet, så tager man 10 hacklefjer ud. Så får man nogle meget ens udseende fluer, som alle sammen er nærmest identiske, ikke også? Og så sparer man meget tid, fordi noget af det, der tager længst tid, det er at sidde fedt med nakken der og vælge frem og tilbage og sådan nogle ting. Så det er det de steder, hvor man virkelig kan spare tid, hvis det er tid, man er i. I beknep med. du får nogle fluer, der minder om hinanden. Ja, lige præcis. Du den allerførste flue, du binder, og så kan du sætte den op, så du kan se proportionerne. Lige præcis, lige præcis. Ja. Det er jo fedt, når du har en flueboks, hvor alt står skarpt. Ja, jeg har faktisk, CF Design kommet med sådan nogle kæmpe megabokser her til november. Ja. Og der bliver min helt klare mål, det bliver der at fylde sådan en, de kommer med sådan noget nyt udskifteligt system og alle sådan nogle ting der. Men så kommer der sådan en kæmpe stor boks, hvor der sidder 12 sider, som du så kan skifte i, og så har de 12 forskellige farve bokser, så kan man købe en boks, og så kan man skifte rundt med alle de her indlæg og sådan nogle ting. Det kunne være fedt at have sådan en store, der er så bum, så er det bare fyldt til randen. Det kommer til at se godt ud. Men det bliver nok en gang, når jeg bliver gammel, jeg får fyldt den. Ellers så kommer det til at se ud, som det plejer. Det er sådan noget semi-hister her, noget jeg har fået af nogen, og dem jeg lige har haft tid til at binde træ af, og så nogle forsøg og alt sådan noget der. Du tager noget dubbing, er det noget SF-dubbing, ikke? Jo, det er den her meget transparente dubbing her, som er rigtig fed til rejefluer. Især når du børster ud, når man børster ud sammen med et hackle, så får det rigtig fed effekt. Jeg gør det, at jeg nu kører ned til krogeøjet. Binder altid min dubbing ind for krogeøjet bagud og tilbage igen, for at sikre, at man ikke begynder med at børste. Den er skiftet. Ja, så man ikke begynder med at børste helt ind til bindetråden. Noget andet, jeg også gør nogle gange, det er faktisk, at lige her, der ligger jeg lidt sapping gap på, på min krog nu, for at det inderste lag her af dubbingen, at det altid bliver der. Mm. Det er det, der gør, at når man står på kysten og har brugt en flue, og man måske ikke har andre i boksen af den type, det er ret irriterende, når dubbingen faktisk begynder med at løsne sig, og man kan se det hvide end bagved og sådan nogle ting, og en havreden, den tager som regel alligevel. Man kan godt miste troen på fluen lidt. Så man kan lige, man kan smide lidt lim på her, når man dubber første gang henover. Så kører vi bare på. Der skal ikke for meget på ude i starten her. Der må gerne komme ret meget dubbing på opad, for vi kommer til at børste rigtig meget ud. Det må godt være en ordentlig knold her bagpå, så den har en god tapering nedad. Og så skal vi tilbage igen. Så børster vi lige lidt ud til at starte med. Også fordi vi skal til at hackle lige om lidt, så er det godt at have børstet det lidt fri, så vi kan komme ned igennem dubbingen med hacklet. Jo mere vi får presset hacklestammen ned igennem dubbingen, jo mere holdbar bliver fluen også, og nemmere er det at børste ud bagefter os. Så der er en rimelig stor knold af dubbingen lige nu her. Rigtig mænd bruger ikke ribben. Nej. Vi glemmer den altid, er det ikke? Jo. Der bliver bare spurgt til ribben, hvorfor du ikke putter en på. Men vi kunne putte en rib på, og så kunne man også vælge bagefter at bruge den rib til at faktisk lave en rygskjold med det. Ja, ja, lige præcis. Lidt mere ud af den, men det tager så lige et par minutter mere at binde den rej. Ja, fordi du sagde, du havde lavet den i en GTI-udgave, ikke? Ja, en GTI-udgave, så laver du en flot rygskjold ud, også af den samme dubbing her også. Men fisker den bedre, Troels? Nej, det gør den ikke. Faktisk, præcis. Det eneste, den rygskjold også kan være med til her, det er at holde nogle af de materialer, der stikker bagud lidt på plads. Ja.
Men det giver en modsat effekt på, når du fisker fluen, fordi at hagelfiberne pulserer ikke på samme måde. Nej, så. Nej. Det er faktisk, jeg er heller ikke fan af... Altså, det er, det er de mega, vores egen skyld, ja, fordi vi synes, den ser fedt ud. De er mega flotte med rygskjold, ja, og det ser bare helt vildt godt ud med rygskjold på en reje, men, men jeg, altså, dem, jeg fisker med, de har ikke rygskjold. Nej. Det er, altså, det er, hvis man virkelig har det svært og ikke har fanget fisk i lang tid, og virkelig skal tro ekstra på fugle, og det skal være lidt pænere, så kan man lige lave en med rygskjold. Jeg troede altid, du fangede noget til rus. Jo, men det er nu, ved, nogle gange, lige hvis man har nu gået et par timer under marken, så ej, skal jeg lige have med rygskjold, fordi så tror jeg lidt. Nej. Jeg plejer at gå, jeg plejer at sådan, blive sådan helt, ja, hvis jeg har haft rigtig mange nulture, så er det noget, det der først kommer til at skifte hos mig, det er, det er forfangstykkelse og sådan noget ting. Ja. Så, ej, så må man hellere gå længere ned og sådan noget. Det skifter jeg aldrig. Nej. Og så det er også, men der er vi også lidt, ja, vi er faktisk lidt forskellige der, fordi jeg går, jeg har aldrig, jeg kender ikke nogen, der går med 0,30, det gør jeg altid, lige meget hvad. Selv på det hele stille. Altid også i bil. Altid. Men så er de der stille, der er jeg også 0,30 på. Ja, jeg fisker 0,28. Ja. Og det, og der er jeg jo skiftet op efter en... hvis ikke I har set den, så vil jeg lige slå et slag for den. Den hedder... Det er sådan en livestream, hvor vi sidder fire gutter og snakker om noget efterårsfiskeri her. Det er nok 2 år siden, vi lavede den, tror jeg. Ja. Yeah. Den er virkelig, virkelig god. Den er her på kanalen. Det er bare at scrolle nogle af de der gamle videoer igennem. Jeg kan ikke huske præcis, hvad den hedder. Efterårsfiskeri på kysten, tror jeg. Ja, sådan noget i den, ja, stil. Den er også virkelig blevet set mange gange, men ja. Ja. Nu er jeg ved at tørre mit hackel her. Det kan godt være, det ser lidt stort ud her, men det er rigtig fint, at vi kører tilbage. Folk, de griner helt vildt af, at du siger, hvis man har gået et par timer uden at fange noget. Ja. Men så gør man jo noget forkert. Og jeg hader at gøre noget forkert, når jeg går og fisker. Jeg har brugt mange år på det, så jeg kan hurtigt snige mig ind i at finde ud af, hvad jeg gør forkert. Jeg er forkert et sted, jeg er sådan noget. Men der er lige en ting her med det her hackel. Vi skal lige tilbage til det. Eller hackel her, vi skal have tørre noget. Jeg vil gerne så langt ned i dobbingen som muligt, fordi det forstærker fluen, også hvis der ryger ned i dobbingen. Ja. Det er flere fisk, det bedre. Ja. I mindre tid, man bruger på at skifte fluet ud, større chancerne for at fange fisk. Ja. Så fluen, du tror på at gå mok med den flue, indtil du mærker eller fanger noget. Er du træt af at fange fisk, så kan du gå og lege med at skifte flue og sådan noget. Nej, men du sætter hacklet på her, så den her, nu er hackleklemmen på, den er rimelig god, den her. Men du, hvis du hiver for hårdt i hackleklemmen, så kan du godt hive hacklet over. Ja. Det problem har man ikke med en CF. Jo, fordi at den er, nå, den så skal være, det er herinde, du hiver den over, jeg mener. Fordi nå, den så godt fast. Okay, ja, okay. Så på det, det jeg gør, det er, at jeg tager her, og så hackler den over en gang, så hiver jeg en lille smule i hacklet, så trækker jeg, tvinger jeg den ned. Ah, på den måde. Det er bare lige hurtigt, gør det en gang, så er den tvunget ned. Ja, det kunne man ikke rigtig se, men det Troels, han gør, det er, at han tager simpelthen fat op på selve hacklet, og så strammer han ned i hacklet, i stedet for at stramme ned med hackelklemmen. Så knækker hacklet, eller fordi den præcis sidder hårdt på. Præcis. Så, og det kan være ret vigtigt en gang imellem, når vi har så meget dubbing på her. Også for når vi kommer til at børste dubbing ud, så vil vi gerne have, at hacklet sidder langt nede. Jeg tørner her en 4-5 gange, hvad det lige passer. Nu er det på en størrelse 4 krog, så der er rimelig meget plads til... Og der må faktisk gerne være en del hackelfiber på den flue. Og så låser vi det lige her med et par tørn her. Og så folder vi det hele tilbage, og så kører vi lige over et par gange, så den også er sikret den anden vej. Ja. Sådan. Så kan vi tage fat i hackelstammen her og få den her. Og så er vi sådan set færdige med første omgang her. Så skal vi lige have lavet en whip finish. Lige, vi kan skubbe nogle af fiberne tilbage. Jeg vil gerne lige afslutte fluen hurtigt herinde. Jeg kan se, at du faktisk bandt hacklet omvendt på, så nogle af fibrene næsten vender fremad. Ja. Det er helt med vilje. Jamen, det er ikke... Nej, fordi men det er ligegyldigt, hvilken vej du gør det, kan man sige. Okay. Og det er fordi, vi kommer til at være rimelig hårdfører over for det her hackle her. Fordi ja, det kan skal også se, fordi det kroppen, mødes helt op. Ja, fordi, og kroppen den er meget, meget tyk jo nu. Ja. Og det kan du netop gøre, fordi du har brugt relativt meget materiale til den, så kan du give den max gas med... Det kan jeg nemlig. Give den max gas med dubbingbørsten om lidt. Det er også svært med et rygskjold. Ja, det kan man sige. Så skal man jo gøre det her, alt det her inden rygskjoldet. Fordi når du laver rygskjold af dubbing, det gør jeg næsten altid, af den samme dubbing, som jeg bruger her, så er det meget nemt ved at trække nogle dubbingfiber ud fra rygskjoldet. Folk siger, vi er geniale sammen. Ja, i hvert fald en, der siger. Det vælger jeg at tolke som, at det er folk, der synes det er generelt. Det er blevet en objektiv sandhed, Troels. Men jeg synes faktisk også, at det er altid hyggeligt. Det er altid hyggeligt. Vi hygger også, når vi er ude at fiske. Nå, nu kan jeg godt se, at den ligner, jeg ved ikke hvad, sådan her. Fordi at, der er alt meget dubbing på, og der er hacklet og stort, og det stikker lige op i, ud over det hele. Det er faktisk også det, jeg har lagt mærke til med mange nye fluebinder. De glemmer simpelthen at bruge tiden på at børste deres flue bagefter, eller få den til at se pæn ud. Ja. Og altså, rejefluer, der vil jo gerne have, at den har sådan en konisk tilbage. Ja, ja. Så, tapering. Ja, en tapering.
Så nu begynder vi med at kratte lidt ud her. Og så begynder vi med at blødgøre. Man kan godt sige, at man blødgør haglet, fordi man begynder med at trække stammerne frem og tilbage, og så får de, så bliver det sådan lidt blødt i det. Lige pludselig så vil de fiberne begynde at stikke fiberne. Ja, vi bruger ikke mere, fordi den ser enormt voldsom ud, sådan som den er der. Ja. Men når man så ser det færdige produkt, så er det jo en helt, helt anden flue at se på. Ja. Så er den altså noget, den er noget mindre, og du får virkelig børstet dubbingen rigtig, rigtig godt ud, fordi du bare giver den får noget gas der. Også den orange dubbing, vi har inde bagved, den klump der. Ja. Det er derfor, vi binder meget ind af den, fordi den kan godt, den må gerne lige børstes med den her omgang her. Mm. Sendes med bagved. Og så sker det, så bliver man nødt til at bruge sine fingre nu, for at få de her hackler til at gå den vej der. Og der tager man fat rundt om, og så kører du fingrene frem og tilbage her. Så tvinger du haglet til at få den her koniske form her. Ja. Det ser sgu godt ud, Troels. Åh, jeg har lyst til at fiske. Det er sjovt altså, så skulle man så tro, at man så kommer ud og fiske den her flue her. Selvom man har gjort det her, jamen så vil haglerne, de vil stadig rejse sig. Mm. De vil ikke rejse så meget, som man, altså, de spreder sig helt vildt. Nej. Men de vil faktisk løfte sig og pulsere med vandet. Ja. Ja, man kan tydeligt, altså, det er jo ikke en flue, som er blevet til i går. Nej. Det er en, du har brugt, altså, du har brugt tid, og der har været mange. Nej, men i hvert fald sidste år, men ja. Men det er den måde, du har bundet rejer på i noget tid, ikke? Jo, det er det. Ja. Nu klipper vi bare lige nogle af de her flash-tingenoner her til. Flash dance. Ja, og de her, dem, der er to de orange her, det er lidt sjovt, det kan faktisk se her, der er måske. De orange her, de sidder sammen med sådan nogle helt små stykker flash. Nå, sådan der. Ja, det kan jeg godt se. Og de, det er sjovt, når du kommer ud og fisker fluen, så lige pludselig går de fra hinanden. Nå. Så har du faktisk de der sådan, ligesom på pattegrisen, der, ja, hvor man brugte de hele små der. Det hægter ikke? Nej, det hægter ikke særlig meget. Okay. Gubbybenene kan hægte en lille smule, men det er mere fordi, man går og kaster en dårlig vind og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Ligesom, så kommer de ind under dem. Ja. Det vi mangler nu, det er så egentlig bare at lave en orange tud på den. Næsen. Næsen, ja. Og den er utrolig vigtig. Det er den utrolig vigtig, ja. Faktisk, den duer ikke uden orange tud. Nej. Det, du har testet. Det var der noget lidt fluserende i begge andre. Det er aldrig skadet. Som man siger. Ja. Og det er bare lige at tage et par tørn, lige sikre tråden der, og så lidt zappergap, og så får vi også en utrolig stærk flue nu. Ja. Fordi vi har GSP-tråden nedenunder. Så har vi den her, det er en almindelig vindtråd, den har vi ikke, den orange her. Jo, det er bare en 6-0, tror jeg, det var, jeg fik givet dig. Ja, og den binder vi lige ind, så vi har en orange tud her med zappergap i. Den kommer til at holde sig rigtig meget. Så laver vi lige en whip finish. Vi kunne også egentlig bare male det her lim der i nu. Så kunne du egentlig bare klæde den af, men det går nok lige at være safe. Better safe than sorry. Så vi laver bare lige en lynhurtig ind her med. Det er godt håndværk at lave en refinish. Ja. Sådan der. Bum. Sådan så også det med at være der. Man kunne godt stadigvæk lige sidde og nuller lidt og trække rejeøjnene en lille smule ud her. Så vi lige skiller dem lidt fra hinanden her. Så er der lidt mere plads til gummibenen, de er lidt mere livlige derinde. Så kan jeg godt give en lille smule kærlighedsspyt her på fingeren. Det ser sikkert godt ud, det der Troels. Og man kan også vælge, hvis man ikke vil have dem for lange antennerne, lige klippe dem i hvert fald lige lidt længere end gummibenen. Det synes jeg det er den rigtige længde. Ja. Og dem her med flash, dem klipper altså lige lidt kortere. Det behøver ikke være så meget flash i. Der bliver spurgt her fra John, om du går ned i krogstørrelse afhængig af årstiden. Nej. Jeg er kommet frem til, at stinger i størrelse 4, det er dem, jeg har kroget bedst med. Ja. På bedre fisk. Ja. Små fisk betyder ikke så meget. Så. Nej. Ja. Man vil opleve på den her, hvis der er mange små fisk, at de går og napper, men det er altså mere, det handler mere om, hvilken type fisk, du har fundet. Fordi hvis det er de der fisk, der er så sky, så vil du altid mærke, at de går hen og puffer eller napper, uden at tage fluen ind og vende med den. Ja. Så det tror jeg mere på, det er, hvordan man fisker fluen. Altså, det der med at hele tiden have kontakt til fluen, selvom du fisker den ekstremt langsomt, og den får lov til at gå helt ned i vandsøjlen eller ned mod bunden, hvor den bare svæver langsomt. Ja. Det er faktisk flue, den her, den står næsten stille i vandet, fordi den har de her materialer, og det er kun krogen, der er belastet. Så når du så fisker langsomt, så vil din linje gå længere og længere ned, hvis du fisker en hoover eller en smidig line. Ja, hooveren fisker ikke ret, den synker ikke ret. Nej, det gør den ikke. Når den kommer halvvejs ned i vandsøjlen, så bliver den næsten der, under trykket. Så,
Men så du kan fiske den ekstremt langsomt. Du kan få linen til at gå langt ned en kant, og så fluen så langt ned, og så tager du den lige så stille ind. Og så er det faktisk ofte, imens du tager så stille ind, at du lige mærker eller andet, at du rykker lige til med hånden, eller trækker i stangen. Ja. Så det er... Ja. Men det er efterårsfiskeriet. Altså, jeg binder også den her flue med en lidt anden version til det forårsfiskeri. Men det kan vi vise en anden gang. Den viser vi en anden god gang. Yes. Jamen, det var sådan set den. Fantastisk, Troels. Det var fedt. Så, så fik vi set Høtyven. Ja. Og, ja, virkelig også et godt navn. Altså, det er sgu et godt navn. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde den på engelsk. Hey Thief. Ja, men det må hedde noget med fork et eller andet, fordi er det hedder det ikke det? Det hedder sådan, det er jo sådan, det er jo sådan et eller andet, det er jo et redskab også. Ja, men der giver det bare ikke så meget mening, vel? Nej. Den kunne bare hedde Trout Thief. Ja. Men det er der nok noget, der hedder i forvejen. Det er meget sjovt, hvis for folk fra England eller fra andre lande, der skal have fisk, og går ind og søger på navnet. Så ja, den skal bare hedde Høtyven. Det skal den også hedde på engelsk. Ja. Så er det bare svært for dem, og de kan jo ikke skrive... Nej, men de kan oversætte Høtyven, hvis de går ind på en translator. Ja, selvfølgelig. Ja. Det er meget sjovt. Så, ja. det er meget sjovt at finde de der sjove navne til en skue. Det er også en del af det. Fedt. Jamen, tak for det, Troels. Det er så lidt. Så vil jeg sådan set, så skal vi bare bytte plads, og så skal jeg binde en anden efterårsflue, som er faktisk lidt i en helt anden retning end det der, men også en efterårsflue, som jeg har haft rigtig god succes med, og som en anden meget dygtig fisker, jeg har fisket meget med, har haft rigtig god succes med. Så nu bytter vi. En meget mindre flue, ikke? Jo, det er en meget, meget mindre flue. Ja. Og det er stadig en flue, som skal fiskes, hvad det hedder, relativt langsomt, men som måske er sådan mere, hvad skal man sige, det her sådan helt klassiske, hvad skal man sige, efterårsflue. Sådan en lidt en svæveflue ting, men altså betydeligt mindre. Den binder vi, skal vente på en 6 eller en 8. Jeg har en 6 der. Har jeg ikke også en 8? Nu er jeg overhovedet gevaldig meget herovre for dig. Nå, ja, jeg havde lagt det så fint om, Troelsen. Det går nok, jeg skal nærmest ikke bruge nogle materialer til den her. Fordi den flue, vi skal binde nu, hedder Agerhølen. Og det er en af mine gode kammerater, der hedder Thomas Kjeldgaard, som i sin tid opfandt den her. Og lidt ligesom, at du fisker utrolig meget med den her det meste af tiden, så er det også hans go-to-mønster. Eller har i hvert fald været det i rigtig, rigtig mange år. Hvad den flue, han har fisket med rigtig, rigtig meget. Han er oprindeligt op fra Brønderslev, så han har fisket rigtig meget i Majafjord også med den her. Men han fisker ligesom dig langsomt. Og så lader den svæve meget, men jo så, som sagt, altså en noget anderledes flue. Mm. Jeg kan se, for at få den af en eller anden grund, så er den her ude i fokus. Ser det ud som om? Når fluekameraet? Nej, det er måske meget fint, men det er mere, fordi det ser ud som om herover, at den er sådan lidt. Så jeg er nok nødt til at rette lidt på det her. Ja, skal lidt op. Skal lidt op, eller også så skal den. Ja, den skal faktisk lidt ned. Ja, så må jeg lige bære over med, at det ene kamera, det ryster lidt nu. Så kigger jeg lige, hvordan det ser ud i det andet. Det er sjovt, fordi det er det samme kamera. Det er sjovt, der er så stor forskel. Det må være fint, det der, tænker jeg. Mm. Hvis du skal. Flot flue og flotte mænd. Ja, men tak, Ken. Vi gør os umage. Sådan der. Ja. Den her flue er som sagt en agerhøn. Du kan skifte der, hvis du har lyst, Troels. Du kan også bare sidde og slappe af, det er også okay. Er en agerhøne, som er en flue, som har tre hækler. Og det har jeg en forkærlighed for. Det synes jeg er helt fantastisk. Og nu er det faktisk ved at være et år siden. Måske endda halvandet, siden jeg har bundet den her. Så nu må vi se, om jeg stadig har den i fingrene. Jeg tager bare en hvid bindetråd, og så binder jeg den helt herned til. Det som er, hvad skal man sige, det mest centrale element i den her flue, det er selvfølgelig agerhønen. Hvis du skifter til et andet kamera, Troels. Det er agerhønen. Og agerhønen er fantastisk. Og i sættet til fluen her, som du kan finde i kommentarer, også i kommentarsporet, men også i beskrivelsen til videoen her, der er der et materialesæt, hvor jeg både har løse fjer, som ikke koster ret meget, men så har jeg også et helt agerhøneskin. Og hele agerhøner er altså virkelig, virkelig måden at gøre det her på, fordi der får man for det første utroligt mange fjer i meget høj kvalitet, men man får også en masse forskellige størrelser, sådan, så det er muligt at binde forskellige. Og det er desværre en af de ting, som er en udpræget mangelvare, de her agerhøneskin.
det her er så gammelt, jeg har haft det i rigtig mange år, det begyndte at falde fra hinanden, og jeg har virkelig bundet mange fluer af det, så sådan en skin koster 500 kroner, men så har man også til at binde alle de nymfer, alle de kystfluer, alle de forskellige ting. Der er ikke mange tørfluer på de længere her. Ja, ja, lige præcis. Ja, ja, og samtidig så er de også fine til munddele på rejer og sådan nogle ting, hvis man ja. Vil det. Så i dag er hønskin, det er vejen frem. Nå. Vi skal bruge tre hackler til det her. De skal også være cirka lige lange, så derfor så vælger jeg jo alle tre på samme tid her. Måske lige så jeg kan finde et sted, hvor der er de tre, jeg skal bruge. Det var der vist her. Så tager vi dem der. Og der er vist lidt mere end tre. Ja, så har jeg til at binde en mere i morgen, hvis det er noget. Sådan der. Så skal vi jo have lavet de her tre hackler hele vejen opad. Og da de her ærhønefjer er, hvad skal man sige, relativt små, så binder jeg dem ned i spidsen. Så jeg tager simpelthen den her ærhønefjer, og så stripper jeg lige det værste af underulden af, og så binder jeg den ned i spidsen. Og det gør man simpelthen ved, så vidt det er muligt, og simpelthen få hævet fibrene fra, sådan så at de her ærhønehakler, de vender bagud. Så binder jeg den ned, helt hernede i bunden. Så det første, jeg binder på, er sådan set et ærhønehak. Sådan. Så sidder den godt og grundigt fast der. Jeg tror simpelthen, grunden til, at den her bundet med tre hakler frem for et kropshakkel, det er, at de her ærhønefjer er så små, at det er simpelthen ikke muligt at lave et kropshakkel. Så tager jeg og tørner mit ærhønehakkel helt hernede. Så skal vi altså bare bruge det hele. Sådan der. Det er utroligt flot hackel. Ja, helt vildt. Jamen, det er bare altså generelt bare en virkelig, virkelig fed fjer til hvad det hedder. Hvor din, den ligner jo en hvad skal man sige, det er jo en rejeimitation, ikke? Så er det her jo mere en flue, som skal ligne en lille kutling, tænker jeg. Ja. Men du kan jo også bruge sådan et hackel der selv på en korbas-agtig flue. Ja, ja, lige præcis. Eller en rejeflue. Lige præcis. En lille reje også på en størrelse 8 krog, vil det være perfekt til. Så har jeg fået bundet mit første hackel ind her. Og det sidder simpelthen her tilbage. Og peger ud over min størrelse 8 krog her. Så skal jeg klippe det her af. Det er som sådan en, hvad skal man sige, relativt simpel flue. Men igen også noget af det, som jeg langt hen ad vejen godt kan lide ved den her flue, det er, at den er relativt simpel at binde, men den er altså virkelig, virkelig bare en flue, som fanger mange fisk. Nu skal jeg lige se her. Jeg har selvfølgelig den helt rigtige dubbing derhjemme med os, det er klart. Det vi skal have lavet her i midten er sådan set noget grå dubbing. Og i det her dubbing, og der har jeg faktisk lavet lidt her, snydt lidt hjemmefra. Der tager jeg en lille smule af sådan noget ice dubbing i pearl her. Og den brænder godt nok ud i lyset. Og så blander jeg det med sådan en lidt mørkere naturdubbing. Det kan være noget eon, det kan være noget hare. Altså bare et eller andet naturdubbing, som har nogle lidt længere dækhår, som er fine til at trække ud imellem her. Det kunne i princippet også være, så lige i øjeblikket har vi en masse af sådan noget. Sæl-dubbing måske? Så. Ja, sæl kunne også være rigtig, rigtig fint. Eller en god goat-dubbing, som jeg har en hel bunke af, sat ned til nærmest ingen penge ind i webshoppen. Altså en mega, mega fed dubbing, der har de her dækhår. Og det nuller jeg simpelthen bare på her. Og så skal vi have lavet den første del af kroppen her. Og da det her, det skal jo være sådan lidt en, den skal jo være sådan lidt ligesom en kutling, den her, så den skal faktisk have en lille smule tapering op efter. Så den skal ikke være så kraftig dubbing hernede i starten, og så skal den blive lidt kraftigere op efter. Når vi så når op til cirka sådan her op omkring midten, så er det, at vi skal binde hackle nummer 2 ind. Så bliver den lidt kraftigere her. Så er vi nået dertil. Så kan vi tage en dubbingnål, og så lige kratte en lille smule af det her ud. Jeg har sådan en dubbingklo her, jeg godt kan lide. Til det her. Den er næsten voldsom. Ja, den er fin. Det er sådan en tandlægeapparat. Det ved jeg ikke. Jeg tror, den hedder dubbing hook, eller noget af den stil. Den er ret fin til det her. Super god til, hvis du skal hente hackelfiber, der er gået ind. Ja, ja, lige præcis, lige præcis. Det er faktisk et ret fedt lille værktøj. Sådan der. Så skal vi have hackle nummer 2. Og det er sådan set bare en til en fuldstændig en rinse and repeat af hackle 1.
gør på nøjagtig samme måde. Og den her, det er ellers sjældent at se det, men den her, den har faktisk en fejl. Jeg ser, der mangler lidt fibre der. Hmm. Kunne nok godt have brugt den, men ja, ja, nu tager vi lige en ordentlig en her, og så giver vi lidt af det her af. Sådan der. Så folder vi fjerne tilbage. Så binder vi den ind her. Den må gerne være en lille bitte smule længere fremme end halvvejs, for at give den rigtige sådan tapering på fluen. Sådan. Så tager min hakkelklemme, det er nemmere end bare at tage fingrene til det her. Så tørner jeg det. Jeg binder det ind, sådan, så den blanke side af fjeren vender opad. Fordi så får det her naturlige svej, som er på fjeren her, det kommer helt automatisk til at vende tilbage. Sådan der. Hæklet ned. Der er bare noget over de fluer, der har de der segmenter af hækler der. Jamen, tre hækler er bare godt. Ja. Jeg bruger det også meget til laks, blandt andet. Ja. Så holder jeg lige hele herligheden ned, sørger for at binde det godt fast. Så den der Brenda og vaskebjørn, det er jo flotte fluer. Ja, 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 ja. Og fluer, som også fanger mange fisk. Mm. Kan man overhovedet se noget der? Ja, ja, kan man. Ja, man kan godt se det. Jeg skal også lige huske at se på dig, Lund. Jo, tak, Troels. Og i lige måde. Så skal vi sådan set bare have lavet den næste sektion her af dubbing, og der tager jeg bare en til en den der, altså her igen, hvis man alligevel skal have blandet lidt af det her, så kan man lige så godt tage sådan ned og så blande sådan, som man har. Jeg har faktisk her i min boks, der har jeg nogle forskellige nuancer af brun og sådan noget, som jeg har blandet i forvejen, sådan så jeg altid har, fordi jeg bruger rigtig meget af det her sådan nogle nuancer af sådan gråbrun til kystfluer, hvor jeg så har blandet lidt flashdubbing i. Man kan faktisk vist nok også få nogle forskellige af de her dubbinger, der har noget flash blandet i forvejen. Sådan der. Så jeg skal lige bruge en lille smule mere, der var lidt der. Og den her, den laver jeg så, som I godt kan se, den er altså, den her dubbingknold her, igen, den er blevet noget kraftigere. Og det gør jeg simpelthen for at kunne have noget, jeg kan trække ud af. Hvor har du lagt min dubbingnål? Min dubbingbørste, der er der. Sådan, så jeg kan få lavet den gennemskinligt, og så jeg kan få børstet den ordentligt igennem. Så det her sådan set kommer til at være sådan lidt en noget løgden flue, men fordi de her agerhønehækler er så bløde, så er det stadig en ret levende flue, som får fuldstændig perfekt profil, ligesom en lille kutling. Sådan der. Den har også farvetemaet fra en lille kutling, så. Skal vi sådan set bare have, det er sådan set en ret neutral flue, altså der er jo ikke noget fluserende i den her som sådan, der er en lille smule glimmer i flashen der, men det er jo sådan set også det hele. Ellers så er det jo sådan set en, hvad skal man sige, en meget, meget neutral flue. Så igen også fordi den er bundet på en lille krog, så er den her også rigtig, rigtig fin som en svæveflue, fordi den har alligevel noget dubbing og nogen hackler, så den svæver rigtig, rigtig fin flue her. Sådan der. Thomas Kjeldgaard der, som er opfinder af den her flue, han har virkelig, virkelig fanget mange fisk på den her. Du må hellere lige klippe den der af. Han har virkelig fanget mange fisk på den her, og også rigtig, rigtig fine store fisk på den her, i særdeleshed i Mariager, men også alle mulige andre steder. Men mest i, hvad skal man sige, fjorde, eller i forhold, som hvor, hvad skal man sige, fordi man kan også sagtens bruge den her, hvis det er lidt stille dage på yderkysten, og sådan nogle ting, der er særligt i efteråret. Skal vi have tørnet det sidste hakkel her? Alle de der små vige, også tæt på yderkysten, ja. De holder mange kutlinger også. Ja, det er præcis. Og kutling er jo et fødeemne, som havrederne kender. Men den kunne også sagtens gå for en sandreje eller sådan noget, ja, ting. Den har det der neutrale farve. Altså den her, det gode ved den her også bare, at den ligner bare mad. Hmm. Altså sådan en af de der fluer, der bare ligner mad. Det er godt havet, det er lidt ligesom os, det er ikke så kredsende med det. Nej, og altså, jeg har sagt nogle gange, men altså, i nogle andre videoer også, men altså, det som er med sådan noget som det her, det er jo, at altså, havet, der har jo ikke nogen hænder. De har en mund, ikke? Og så hvis det ligner mad, og bevæger sig som mad, så er det sgu nok mad, og den eneste måde, de kan undersøge det på, det er ved at bide i det. Og det tror jeg, at vi profiterer på ofte. Ja. Så har jeg
lavet et lille hoved. Det er godt nok svært at lave et helt lille bitte hoved her. Med den her, ja, det er en alt for tyk bind, jeg tror, det er en 100D, det skulle have været en 50D, men må ikke, det går. Og så får man sådan en lille grå mileret nullermand her, med en lille smule gennemskin af flash, og nogle utroligt levende og pulserende hakler, som fordi den alligevel har lidt volumen, også kan fiskes helt, helt, helt utroligt langsomt, og bare sådan vugne ud i bølgerne. Og det er en flue, som igen også virkelig, virkelig har mange fisk på samvittighed. Og så er der jo også noget, altså noget klassisk over den her, ikke? Altså den kommer jo tæt på at være sådan noget March Brown og sådan nogle forskellige, forskellige ting, som jo også er fluer, der virkelig har fanget mange fisk gennem tiden. Skriver folk ned? Ikke så meget. Jeg skriver... Hey Thief. Ja, det kunne den godt hedde. Ja. Men det sjove ved Høgtyv er jo, at det er H-Ø for havøret, ikke? Det er jo lidt det sjove, eller? Ja. Så ja... Men altså, det var jo en relativt hurtig flue. Den er flot flue, den der, synes jeg. Ja. Ja, Claus. Altså, Craft Fur er også fremragende. Craft Fur er rigtig, rigtig fremragende og kan bruges til rigtig, rigtig mange ting. Nu hvor spage ikke rigtig er til at få mere, så er jeg jo... og jeg har været enormt glad for, også i mig, jeg fjord fisk med den, der hedder... regnbuesvinet, som har været en af de fluer, jeg har haft bedst succes med. Den har også noget orange, faktisk. Jo. Ja. Det er også en reje, som har lidt langt, og som har noget orange, som også har noget flash. Jeg tænker på øjnene orange. Ja, lige præcis. Ja. Men den har faktisk også orange hoved. Den der kunne du også sagtens afslutte med orange. Det kunne man sagtens. Det kunne faktisk være flot til den. Skal vi prøve? Bare for at se, hvad der sker. Også fordi, at den der bindetråd er vanvittig fluorescerende. Ja, men nu, jeg tror, vi... Nu leger vi jo med ilden her. Nu laver vi jo nu laver vi jo om i noget. Det der ser faktisk, det ser ikke dumt ud. Nej. Det prøver vi. Nu fik den, undskyld Thomas Kjeldgaard, men nu nu er det en ny flue. Nu er det en ny flue. Nu har jeg opfundet en ny flue jo. Ja. Ja, det er flot. Det er simpelthen flot. Det er godt opfundet, Daniel. Bagerhønen. Daniel Special skal den hedde nu. Brandhanen. Ja. Vi er fulde af dem, hva'? Ja. Får den sgu lidt orange her. Orange er godt. Det er altid godt, især med efteråret. Mm. Jeg tykker, jeg skulle have taget 12-0'eren, troligt. Ja. Det var, ja, det var lidt stort i forvejen. Den der GSP-tråd til gedeflyver, vi har brugt der, den er altså voldsom. Ja. Materialet ryger flænge steder. Nej, de sidder fast. Ja. Sådan der. Men det er fint, når du laver sådan et afslutning der med farve i, så må du jo gerne fylde lidt mere. Ja, det er rigtigt nok, det er rigtigt nok. Så tak, fordi du lige reddede mig der, Troels. men det var så ærhønen, og så var det jo så den her ny klassiker. Skal vi ikke kalde den det, Troels? Ja, skift lige over. Jeg stopper i hvert fald ikke med at bruge den, før jeg ikke fanger noget. Nej. Ja. Jamen, så fik vi bundet et par rigtig gode bud til nogle efterårsfluer her til kysten, til lige nu. Og hvis man følger dig ind på Instagram, hvad du hedder der? Seatroutaholic. Ja, Seatroutaholic. Hvis man følger dig ind på Instagram, så kan man i hvert fald se, at der er nogle fisk ude i vandet lige pt. Ja. Jeg får ikke fanget så mange, men... Vi skal snart afsted igen. Ja, jeg vil gerne afsted. Men næste uge efterårsferie, der har jeg også ungerne fuld tid. Så... Ja, du skriver bare, der ringer. Ja. Ikke, at det ikke er fedt at have sine unger, det er ikke det, jeg siger. Men... Nej. Men det kunne være fedt også at komme ud og fiske lidt. Mm. Så jeg tror egentlig, skal vi ikke sige tak for nu? Jo. Lige se, om der står noget her. Hvad vil du bruge karp på? I karbo er et helt andet tema, og jeg har lavet nogle fluebindingsvideoer med specifikke nogle af de klassiske karbfluer. Altså sådan noget som den, der hedder Nieren, er en meget, meget klassisk karbflue, og det samme med den, der hedder Blæksprutten. Så hvis du søger på Blæksprutten flue eller Nieren flue, så vil der komme nogle videoer op her. Det er sådan nogle meget, meget store bulefluer, som også ville gøre sig fint i Vejlå for eksempel og sådan nogle ting. Men det er jo en markant anderledes måde at fiske på. Men nieren, blæksprutten, og så har jeg også en, der hedder kusten. Ja, man skal jo ikke kæmpe sig af de lidt mindre fluer. Altså, jeg tror da heller ikke, at din hofnarnflue vil være dum. Den er heller ikke så stor. Nej, det vil jeg måske fiske med om dagen. Ja. Men jeg vil ikke fiske med den om natten. Nej. Og karp, du kan sagtens fange havet om dagen i karp, men den klassiske måde at fiske karp på om natten.
Ja, man tænker nu her på den her tid af året også. Altså, ja, klart, klart. Der er vandtemperaturen er faldet igen og sådan ting, som, som man ikke at det helt sikkert kan lykkes i dagslys også. Jo, det så vil jeg nok også tage en lidt mindre flue. Altså. Ja, så måske en synkeline. Ja, synkeline. Eller en intimiderline og så en godt belastet flue. Ja. Altså. Ja, det må man sige, det er Hofnaren jo. Ja, der har man tungsten og ting at sørge på. Ja, den synker. Ja. Den synker godt. Sea Trout with the Thief. Der er mange gode bud. Ja. Google Translate the Hay Thief. Ja. Men så tror jeg det er næsten, altså tror jeg næsten det bare kalder den høtyven. Det synes jeg. Altså pattegrisen hedder jo også pattegrisen i resten af verden. Ja, mange har prøvet at oversætte den forskellige. Ja, ja, den hedder bare pattegrisen. The Titty Pig. Ej, det er godt nok. The Titty Pig, har du set det? Nej. Okay, ja, det er et helt grimt navn. Ja. Ja. Piglet skulle det jo være, hvis det skulle være oversættes. Ja, Piglet. Ja. Nå, men der er også en, der skriver noget med Brenda, men altså Brenda er også super god i efteråret. Ja, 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 det er en fantastisk flue. Og så skriver han godt nok, han skriver noget med, var det Brenda og skriver med Crawford. Det har jeg så ikke hørt om før. Nej, det er heller ikke. Så bruger du Crawford i stedet for Hackling, eller hvad? Ja, det tror jeg, han sagde, han brugte Crawford i stedet for Hackler. Men hvis man laver en dubbinglykke. Ja, ja, det er præcis. Crawford, det er præcis. Der bliver spurgt, om det var høtyven, du fangede 100 havre på. Ja, jeg tror, høtyven er på 220 havre. På hvor lang tid? Ja, det er 3 ugers fiskeri. Nok fire uger, men nu har jeg så lige været ude på Ærø. Der fik jeg ikke så mange, men der fisker jeg også kun med høretyven. Og du ved rent, du kender tallet, fordi du skrev det ind i den der situation. Jeg noterer, i Fishing Danmark noterer alle Fishing fisk Danmark, ja, ja. Med præcis, hvor de er fanget. Og så, hvis der er mange fisk, så laver man sådan en gennemsnitsregistrering. Så kan man så sige 10 på gennemsnit på 37 eller hvad nu. Ja, ja. Og så får en god, så kan du registrere dem siden af os. Okay. Så du har altid de gode fisk, ved jeg. Ja. Dem har jeg, og så laver nogle gennemsnitsfangster af de andre fisk. Så. Ja. Ja, men det er meget sjovt, og så kan man se sin egen statistik. Ja. Jeg går tilbage tidligere år. Og jeg har aldrig lige fået gjort så meget. Men jeg sidste forår, nu arbejder jeg jo selv med det til dagligt. Ja. Sidste forår startede med det, og så er det faktisk blevet sådan lidt vanedannende. Ja. Man skal også, fordi du vælger på kortet præcis, hvilket sted på den her muslingebank, eller hvad det var, hvor der fisk, ikke? Så din telefon, den er den er meget hemmelig. Det er både med fingeraftryk. Lige lave nogle screendumps en dag, du ikke kigger, eller fuld, eller et eller andet truls. Men det har været super dejligt med et efterår, hvor der har været virkelig mange fisk. Ja, fordi foråret var ikke ret god. Foråret var det er mit dårligste forår. Ja, det var svært. Jeg har haft i mange, mange, mange år. Det var virkelig svært i foråret. Ja. Men det tyder også, du siger, at mange af dem er mindre fisk, men det tyder jo godt på hvad skal man sige, ja, på næste år for eksempel. Og næste forår kunne godt gå hen og blive rigtig, rigtig godt. Det håber jeg da i hvert fald. De fisk ligger på 35 nu. Ja. 30-35, det er jo små fisk, men i foråret skulle de gerne være 45. Ikke? Ja, ja, lige præcis. Og kommer vi i senere forår, så skulle de være over en halv meter. Ja. Men der har været mange på store fisk. Ja. En enkelt god, og så nogle mellemgode og sådan noget. Så, okay. Ja. Ja, men det skal man heller ikke gøre det op i gode fisk. Det, man skal bare gøre det op, når man kommer ud, og det, man skal overveje det hjemme og sådan noget, at det lykkes at finde dem. Og det der, man fanger man dem på, så det er jo meget sjovt i sig selv. Så. Man fanger dem ikke hjemme på sofaen. Nej, det gør man bestemt. Det er ikke så mange, der bliver fanget derhjemme. Nej. Det tror jeg var ordene. Ja. Tusind tak til alle jer, der kiggede med, og tusind tak til dig, Troels. Det er en fornøjelse som altid. Det er en fornøjelse. Så vil jeg egentlig bare lukke den ned her, og så sige... Husk nu at smutte ind forbi Nordic Ankler, så find nogle af de her materialer til de her ting, som vi har snakket om her i aften. Ellers så bare rigtig mange gange knæk og bræk derude. Og tak fordi du så med. God aften. Skal du trykke på den røde? Den er ikke afsluttet endnu. Der. Nu er den. Der. Sådan der. Ja.